Hvor ligger pilsner på din skala over, hvad vil du helst vil drikke? Pilsnerøl ligger meget højt. Det er en vidunderlig sommerdrik, sådan betragter jeg den. Den var jo enerådende på ølmarkedet. Hvorfor tror du, den er så populær? Fordi det er den mest elegante all-round øl, der findes. Den er ikke alt for alkoholstærk. Det er en vigtig ting jo, hvis du vil sidde og føre en nogenlunde fornuftig samtale med dine venner. Der er ret stor prisforskel. Tæt på 50 kroner literen for den dyreste. Ja. Og så helt nede omkring 13 kroner for de billigste. Det er en voldsom prisforskel, ja. Der vil jeg jo sige, at det er jo ikke altid de dyre af dem, som har den højeste kvalitet. Den skal være sprød og fuldstændig skarp i smagen. Og jeg har forsøgt at finde så mange jeg kunne. Ja. Jeg har helt sikkert glemt et par stykker. Det må I leve med derude. Vi tester 17 forskellige pilsner i dag. Gosh! Ja. Tusind tak. Dejligt klar og præcis duft her. Skål. Ja, det er en fin balanceret pilsner. Et klart, præcist smagsindtryk. Og jeg har jo altså 10 point at give af, og nu skal vi igennem 17 pilsner, så jeg må hellere begynde sådan i det felt, hvor jeg siger, at denne her er klart over middel. Så hvis jeg skal begynde et sted, så siger jeg et 6-tal for denne her. Men jeg skal nok justere undervejs, det skal jeg nok. Det er i orden. Men den er fin. Vi ligger i det, vi inden for øls farver kalder en cirka 10-15 EBC. Næsen er ikke så udtalt som den første, jeg fik. En dejlig pilsner, forfriskende. Jeg prøver lige igen. Jo, behagelig, meget drinkable, som de siger over there. Jeg er på et tilfredsstillende 6-tal. Og værsgo. Mange tak. Det ligner noget, du har fået før. Ja. Næsen er ikke så tydelig som de to foregående. Den har ikke så meget krop, som det jeg hidtil har været ude for. Så jeg kan ikke give meget mere end et 5-tal for den her. Okay. Vi blev enige om i Danmark, om at 4,6 det skal en dansk pilsner være. Ikke 5, som man har i Mellem-Europa, men 4,6, som var man inden for de skatteklasser, man ønskede. Når vi er oppe på 5 over 5, så taler vi om guldøl. Det er lidt lysere end de andre, eller er det bare mig? Du har fuldstændig ret. Den er betydeligt lysere. Den har ikke helt den dybere farve, som nogle af de andre havde. Og næsen er ikke så tydelig. Forfriskende ikke så meget bitterhed, som jeg gerne vil have. Jeg er på et 5-tal med den øl her. Den mangler. Men er lige så god som den anden 5'er? Ja, det vil jeg sige. Det vil jeg sige. Den anden havde lidt mere i aromaen. Den her har lidt mere i eftersmag. Mange tak. Det blev et stort glas. Ja. Du vil mig det godt. Ja, det. Der er ikke meget næse. Den er lige lovlig vandig i næsen. Og det er jeg ked af. Jeg smager. Der er ikke meget krop i den her øl. Det er ikke den bedste, jeg har fået i feltet her. Den er faktisk lidt under middel, så jeg vil give et 4-tal for den her. Ja. Det er med pil nedad, som vi sagde i gamle dage. Men sagtens til at drikke. Jeg forventer jo masseproducerede øller, og for mig er det sådan lige i øjet på sådan en der. En skyllert. Ja, der er jo lettere svæv i det her øl. En sødmefyldt næse. Ja, den er lidt anderledes. Her er bitterheden mere udtalt, samtidig med at udtoningen, altså eftersmagen, er ikke så langvarig, som jeg håbede på. Jeg skulle måske mene, at det her er en craft pilsner, altså håndlavet. Jeg synes, det er spændende øl, men den mangler krop, og det ærger mig, fordi det er lige den smagsretning, jeg går efter. Det er fint, men et 5-tal. Jeg havde selvfølgelig forventet, at den her måske havde en dybere krop, men 5-tal er sandelig også godt. Da du lige var ude og hente den nye øl, Jon, så smagte jeg lige på de 2 første, som har en fuldstændig vidunderlig pilsnersmag. Og når man jo laver det her trinvist, og det gør vi jo, så er det, hvad forventer man? Og jeg forventede ikke, at det var så tydeligt
og markant en smag, som jeg fik med de allerførste. Jeg tænkte, nu skal vi lige tage det med ro. Fordi det kan være, at vi er en jævn kurve opad, eller en jævn kurve nedad. Men med de første øl, jeg fik, var jeg dybt overrasket over deres pragtfulde kvalitet. Så det kan være, at jeg justerer. Men det ser vi på senere. Det er strålende. Det er godt. Her har du den nye. Mange tak. Værsgo. Dejligt skum. En fin pilsner, men ikke meget mere end et 5-tal. Altså behagelig. Det er en skølleøl. Og jamen, undskyld jeg siger det, undskyld jeg bruger sådan et udtryk. Man kan en gang imellem godt trænge til at omdanne sit indre til en nedløbsrør. Altså der, hvor man er så vanvittigt tørstig. Og man gider ikke drikke vand. Man vil have noget øl. Og man vil have en pilsnerøl. Så er den her fremragende. Så det er et 5-tal for mig. Ja. På den allerbedste måde. Ja. Nøj, var den smuk. Jeg lader den lige rotere rundt her. Og så snuser jeg. Jeg smager. Meget neutral pilsner. Den har ikke så meget krop. Og undskyld Jon, nu er jeg igen ved over smag nummer 1. Og den synker i vandstanden derovre. Det er fordi, den er utrolig dejlig. Det er fint det her, men ikke meget mere end det obligatoriske, havde jeg sagt 5-tal. Ja. Der er noget sjovt ved at smage så mange af den sammen, ikke? Jo, bestemt. Der er jo ingen, der vil gøre det her. Well, yes. Men jeg synes at det er sjovt at have man en vennekreds, og så tager man sin yndlingsøl, og så giver man den rundt i kredsen, og så vurderer kammeraterne den. Mm-hmm. Det synes jeg er så sjovt. Ja. Og det skal være blindt. Det skal være ligesom nu. Vi ved ikke, hvad det er, der er i glasset. Nå, jeg smager på den. Men næsen. En dejlig næse. Ja. Ja, vi er fint derhen af. Vi har den her klare, distinkte kornfornemmelse. Det her kan både bruges til mad, men sandelig også der, hvor du sidder og hygger dig ude i haven og er tømt for tanker. Ja. Jeg er med på det. Det er det, pilsner kan bruges til. Omsider. Chefen, det dumme svin, og så videre. Pst, så knapper du sådan en op, og så har du det godt. Jeg forstår. Men det her er en dejlig sekser. Men jeg bliver nødt til at opjustere de første øl. Ja, okay. Smuk gylden farve, man kan justere den oprindelige pilsnerblanding. Det er jo det helt lyse malt. Den kan man justere med det, vi kalder wienermalt, så den får en lidt rødlig fornemmelse. Og hvis den er rigtig mørk, så er det det, vi i Danmark kalder en classic. Og en dejlig, tydelig næse. Her er meget behageligt sødmefyldt, både i aroma og i eftersmag. Ja, det er en dejlig øl. Jeg er over middel, så jeg insisterer på et 6-tal her. Og den er jo også smuk. Tak, Jon. Ej, var den smuk. Tror du kan spotte nogle af de sådan, af mærkerne? Det er lidt sent at spørge dig nu, men... Ja, altså nu skal jeg sammen passe på. Det er jo altid med blindsmagning. Jeg tror, den første er en tjekke. Jeg har den tydelige næsen, men jeg er ikke sikker. Men den smager tæskegodt. Men nu glæder jeg mig til at smage den her. Den er meget tynd i næsen. Den har lidt salte spidsesmag, som jeg rigtig godt kan lide i en pilsner. Men den er karakterløs. Meget mere end et 5-tal kan jeg ikke give, men den er bestemt ikke under middel. Bestemt ikke. Og friskende skum. Perlende kulsyre. Fin frugtig næse. Den er tydeligere end nogle af de andre, at jeg smager. Og en fin, nærmest frugtig eftersmag. Og det er jo garanteret de her humler, de har brugt. Og det er en fin balance, det må jeg sige. Smuk øl. Ja, jeg er ked af det der felt over middel. Det er så stort. Men det her er en tydelig 6'er for mig. Ja. Det er godt. Jeg fryder mig. Og det er ikke kun på grund af alkoholen. Men jeg fryder mig. Værsgo. Tusind tak. Nå, her er lidt hazy udseende. Ja,
Den har en helt anderledes næse. Jeg smager. Skål, mine damer og herrer. Ja, her mangler desværre noget. Kroppen er tynd og vandig. Og forfriskende, ja jo, til en vis grad. Men det her er under middel, så jeg kan kun give 4. Den er ikke katastrofal, men heller ikke på det niveau, som nogle af de andre har været. Det er meget tyndt skum, må jeg sige. Ikke nogen fyldig næse. Aromaen er næsten totalt fraværende. Ja, jo. Ej, tydeligt en masse produceret øl. Jeg er på et tydeligt 4-tal. Jeg vil gerne være høflig, men der mangler. Jeg skal love for, at der er kulsyre her. Det der også er med pilsner stilarten, det er forfriskende kulsyre. Det vil vi gerne have, for det her er en sommerdrik. For mig er pilsner 100% sommer og forår. Ja, den er smuk, sådan som det tegner sig på glasvæggen. Men der er ikke meget krop i det her øl. Den er vandig, drinkable, men ikke mere end det. Jeg er på et høfligt 4-tal. Det var den 3. 4. træk. Ja, okay. Ja, du indledte med top kvalitet. Jamen, sådan er det. Værsgo. Mange tak. Igen en rødlig øl. Jeg har klar næse. Virkelig tydelig og smuk næse. Ja, det er en fin balanceret øl, den her. Her har vi jo så den humlekraft, jeg meget gerne vil have. Den er altså rigtig god, det vil jeg sige. Den er ikke så præcis i pilsnerfornemmelsen, men den har så mange kvaliteter. Så her er jeg i hvert fald på et 7-tal. Den er ikke helt så fin som den allerførste, jeg fik, men den er god. Lad os tage den sidste. Let's do it. Den er virkelig smuk. Det er jo lige øjet på, hvordan ens forestillinger er om en pilsner. Jeg smager. Den er mig en smule for vandig. Der mangler karakter. Jeg mangler den humle kraft, som jeg har haft i nogle af de andre, der ligger højst i feltet. Meget drinkable, men karakterløs, så den er på 4. Den er også på 4? Ja. Okay. Og hvad vil du gerne justere på? Der var noget med de 2 første, som der begejstrede mig, og jeg tænkte, er feltet så stærkt, så må jeg jo passe på, hvad jeg giver point. Der var mange, der lå på 6, nogen, der lå på 5, og nogen, der lå på 4. Så kan man altid sige, at det er for lavt at give. Men jeg vil gerne give dem her, måske ikke helt i toppen, men så helt derop, hvor himlen åbner sig. Så jeg giver nummer 1 et 9-tal, og nummer 2 et 8-tal. Altså, så nummer 1 er lidt bedre end nummer 2? Ja, det skal de have. Ja. Ja. Så lad os se på det. Mange tak. Nej, det er løgn. Og det er den, der fik den. Ej, det er løgn. Det er løgn. Jeg kan ikke lave om på min smagssans, men det ryster mig alligevel. Det ryster mig meget. Er det chokerende? Ja, det er meget chokerende. Det er smagt blindt, det her. Mm. Den koster 10 kroner. Ja. For en halv liter. Ja, og det er jo en god pris, skal jeg love for. Men den var klar og tydelig i sit smagsbillede. Så jeg bliver nødt til at holde fast. Det er det. Jeg kan godt fornemme næsen. Jeg havde jo nok troet, at det var Pilsner Urquell, der ville være min etter. Det er jo ret vildt, at pokalpilsner og Royal Pilsner ligger op her. Og Grøn Tuborg og Carlsberg ligger nede på en 4. Ja, de var ikke tydelige nok i deres pilsnerfornemmelse. De var ikke tydelige nok i smagsprofilen, og det beklager jeg at måtte sige. Her har vi en tydelig profil, og det har vi altså også her. Jamen, det glæder mig, at discountøllet kan hamle op med den fineste og den originale pilsner. Og det kan det. Jeg er en glad mand. Tak skal du have. Selv tak. Det var sørme godt klaret. Cheers.